Hej og velkommen Mikkel og Mille. Ja, tak. Har I hørt om, at der muligvis er liv i vores eget solsystem? Nå. Nej. En af Jupiters måner, der hedder Europa, har et underjordisk hav, og der er mulighed for liv. Men hvad tænker I om situationen? Der er ødelæggelse. Ødelæggelse? Hvorfor det? Overnaturlige væsener. Og tror du, de ligner os? Både kan det, både kan det ikke. Altså. Jeg vil gerne have til at tegne de væsener, eller sådan som I tror, de ser ud. Værsgo, Mille. Ja. Værsgo, Mikkel. Du tegner også bare. Og nu stiller vi op til vores ekspert, som ved en hel masse om lige netop dette emne. Hej og velkommen udenfor. Vidste du, at månen Europa blev opdaget i 1610 af Galileo Galilei? Det er en af Jupiters 63 måner. Dens normale temperatur er minus 70 grader, og den højeste temperatur er minus 80. Månen har også et islag, der er over 100 km dybt. Det var alt for mig. Tilbage til studiet.